Hå? Hvor er han? Dernede! Efter ham! Ja. Mig først! Ja, kør. Kom nu, Ramkule! Ja, kommer nu! Hvor er han? Hvor er trælskoinsene? Jeg ved det ikke. Han må være her et sted. Undskyld. Romkugle! Undskyld. Okay, jeg tjekker den røde side. Fint, så tjekker jeg den blå. Ja. Men Romkugle, mig først. Jeg tjekker den blå. Jeg tjekker med. Det er mega mystisk. Han løb jo her ind. Ja, han må da være her et sted. Venner. Jeg tror, vi har fundet ham. Han er smuttet ind i VR-spillet. Vi må efter ham. Okay. Det tør jeg ikke. Og jeg må heller ikke fordele Kai. Desuden er det sikkert farligt. Nej, Romkugle, vi skal have fat i de trælscoins. Det er jorden, at Dr. Træls bare vil have dem alle sammen for sig selv. Nej, Romkugle, tag dig nu sammen. Ja, yeah, jeg skal nok. Jeg ser ud. Hey, Romkugle, se mig. Rødspætte og Hugo. Prøv lige at se os. Vi ser totalt skøre ud. Prøv lige at se mine store muskler. Og der står Dalekaj. Hej Dalekaj, det er mig, Romkugle. Velkommen til Daledysten. Nu skal vi have det sjovt og kaste med frække daler. Det er ikke den rigtige Dalekaj. Det er bare en, der er lavet til spillet. Men hvor er Dr. Træls? Hvem kastede den? Det var ikke mig. Heller ikke mig. Juhu! Det gjorde jeg. Dr. Træls, giv os så de trælscoins. Ja, vi skal dele dem ud til alle børnene. Dele dem ud? Jeg har aldrig hørt noget så latterligt. Hvis I vil have mine trælscoins, skal I først vinde over mig i Dalledysten. Men hvis I taber, så beholder jeg mønterne for mig selv. Hvad går Dalledysten overhovedet ud på? Hey Dalekaj! Hvad går Dalledysten ud på? I Dalledysten handler det om at ramme modstanderens kyllinger og sørge for, at dine egne kyllinger samler så mange trælscoins som muligt. Det lyder altså farligt. Hvad nu, hvis man får en frikadelle i øjnene? Det gør ikke ondt, Romkugle. Det er bare et spil. Vi er nødt til det, venner. Vi skal have fat i de trælscoins. Vi kan sagtens vinde over Dr. Træls. Vi er tre, og han er kun én. Okay, Dr. Træls. Lad os bare tage en Dalledyst. Perfekt. Sik og sak. Så går vi til angreb. Lad Dalledysten begynde. En slangebøsse og en dejlig frikadelle. Wow. Rødspætte og Romkugle. Skyd efter de røde kyllinger! Sik og sak! Hold så op med det pjat! Skyd efter ballonerne oppe i luften! Sådan! Rød sodavand! Så løber vores kyllinger endnu hurtigere! Så i den guldkylling, den tror jeg, vi skal prøve at ramme. Dalledysten er slut. Nu skal vi finde ud af, hvem der har samlet flest trælscoins. Flot hold vinder! Dumme Dalledyst! Hurra! Se lige alle de trælscoins! Vi er rige! Men husk nu, at vi skal dele dem med alle børnene, der kommer på ferie i Esperhus. Ja, det ved jeg godt, Romkugle. Når jeg siger vi, så mener jeg os og alle børnene. Det skal vist fejres med rød sodavand. Det bliver den bedste sommer i Esperhus nogensinde. Skål!